Hej Søren. Hej Jimmy. Velkommen til 24 praktik hos værksted 1 i Skalborg. Her laver I biler, og også specialbiler. Det er jo virkelig derfor, vi er sådan. Ja. Der holder blandt andet, det er sådan ligesom, vi har valgt tyske biler i dag. Hvad er det her for, der er bra? Det er en Porsche Carrera GT, som er en bil Porsche, de udviklede til Le Mans oprindeligt. Og så ændrede man reglerne i reglementet i Le Mans, og så byggede de 1270 eksemplarer til gaden, som så er solgt. Og det er ikke mange jo. Det er ikke ret mange, nej. Hvad er årsagen til, at man ikke byggede flere af dem? Men det er nok for at holde det på meget eksklusiv plan. Og eksklusivt er det, fordi som du siger, der er ikke ret mange på verdensplan. Og dem, der så er, de koster altså også derefter. Ja. Hvad er prisen for ny? Jamen, nyprisen i Danmark dengang ligger på omkring 10 millioner. 10 millioner? Ja, med fuld dansk afgift. Hvor mange af dem er der i Danmark? Jeg tror, at der er 2-3 stykker. 1-2, der kører om sommeren. Så der er dog nogen, der er kommet heldig igennem krisen, hvis man har råd til at køre sådan noget her. Ja. Fortæl lidt om motorkraften i den, for den kan jo altså noget af den her. Jamen, det er en 5 liters 10-cylinder med 612 heste. Og den er, man kan se, støddæmperen ligger mere eller mindre vandret, som man kender fra Formel 1, når man ser Formel 1-bilerne. Hvad er årsagen til, at støddæmperen ligger sådan? Det er for at få bilen længere ned og ligge ved vejen, for at skabe maks greb. Og så man kan se, at hele karosseriet er bygget op i kulfiberstruktur hele vejen rundt. Og så er der noget også specielt ved den, du siger, man sidder i en celle indeni. Ja. Hvad betyder det? Jamen det er sådan en kollisionscelle, ligesom man kender fra Formel 1. Altså det er simpelthen udviklet til race det hele her. Og når man har så mange muskler liggende bag sig, så kan det jo altså også gå fuldstændig galt. Det kan det. Det gjorde det i Hollywood. Det gjorde det i Hollywood med Paul Walker, ja. Paul Walker, skuespilleren, som faktisk endte sit liv i præcis en model med en til den her. Så man skal vel, altså, er det noget, almindelige mennesker bør sætte sig ind i at køre i, eller skal man ligefrem have et kursus for at køre en bil med så mange muskler? Så en bil som den her, den skal man virkelig kende, før man kan give den gas. Så det var derfor, jeg ikke måtte køre den ind, men blev henvist til Smarten? Ja. Det er flot køretøj. Der er en anden Porsche herovre også, så fortæl lidt om den. Det er en 911 GT3. Den har jo også, hvad skal man sige, afstivninger og sådan noget i, selvom det er en gadebil. Det er sådan en GT-modellerne, som Porsche laver. De er lavet sådan, at kunderne kan køre dels på vejen, men også hvis de har lyst til at tage en dag på en track day eller på Nürburgring, så er der HC'ler i den, så de kan blive spændt ordentligt fast. Så den kan begge dele? Og den er ribbet for ekstra vægt, sådan en som den her. Lad os få den data på den. Det er en 415 hestes med baghjulstræk og manuelle gearskifte. Kan vi åbne ind til det kan vi godt. De ædlere dele? Pris? Og det var et lille bitte rum. Ja, der er ikke meget plads derinde. Hold da op, den er da ganske svær for jer at reparere på eller arbejde med, er den ikke det? Jo, men de almindelige servicedele er lavet, så man kan komme til det, uden at man skal have motoren ud. Det er det. Altså, det kan lade sig gøre. Der er dog lidt mere arbejde med det end med en almindelig bil, trods alt. Prisen på sådan en? Og jeg kender den ikke helt eksakt på den der. Det er en ny en kunde, der næsten lige har købt den. Jeg ved faktisk ikke, hvad han har givet for den. Men den er ikke oppe i det niveau i hvert fald, som den anden derovre? Ikke som Carrera GT, nej. Det er den ikke. Søren, når I nu har sådan nogle specialkøretøjer som dem her inde til reparation, eller hvad det nu måtte være, er der sådan en forskel på dem og almindelige biler i forhold til priser på reservedele? Ja, det er der. Der fås næsten ingenting fra eftermarkedet. Det er kun hos Porsche eller Lamborghini, man kan få de reservedele der. Så der skal originalstumper i? Ja, de laves ikke anderledes. Fabrikkerne kan vælge at låse dem, hvis de betaler penge nok for at gøre det. Hvad er priserne på, altså prøv at give mig et eksempel på reservedele, der er stor forskel på priserne? Jamen, sådan noget som bremser, det er jo der, hvor den største forskel den er. Hvor at, sådan som den her har stålbremser, du kan se de almindelige, de almindelige udseende, dog lidt større og så med huller i. Ja. Og jeg vil tro, sådan en bremseskive som den her ligger typisk på i stedet mellem 1.500 og 2.000 kroner per styk. Per styk? Og det bliver jo trods alt til et eller andet, når de skal skiftes og hvis man går over på Carreraen, så er det måske i stedet mellem
15 og 20.000 kroner per stykke. Fordi det er kulfiberkeramisk bremser. Det er det, vi kan se der ind igennem æren eller hvad? Ja. Det er godt nok peberet. Ja, de er meget, meget dyre, men de holder også meget længe, og de kan holde til ekstrem varme i lang tid. Så når man går som dig og har gået på sådan et værksted i mange år efterhånden og har lavet specialvogne, du må have nogle favoritter at arbejde med? Ja, jeg kan godt lide Ferrari eller Lamborghini. Okay. Du fortalte mig ellers på et tidspunkt, du var sådan lidt småtræt af de Ferrari'er, derefter du havde været på kursus i København i lang tid, hvor du ikke lavede andet at køre Ferrari'er ind og ud. Ja, det var der, når man stod op om morgenen, så var der 15, der skulle køres ind, og 15 igen om aftenen. Så kan man godt blive lidt træt af det, men sådan er det jo ikke længere nu. Hvad kører du selv i? Jeg kører en Audi. Så er du jo derude af, ikke? Jo. Det er ikke helt åndssvagt. Nej, det er det ikke. Søren, tak for kigget. Du må sige tak til ejerne af dem, at vi lige kunne få lov til at låne dem, så vi kunne få et kig på de der køretøjer, som jo kun er de færreste forundt at eje. Ja. Vi kommer tilbage her til værksted 1 i næste uge. Vi skal blandt andet snakke lidt om det der med at køre i den her type af biler, hvor man egentlig kun betaler afgift i den periode på året, hvor man kører i den. Det er 24 praktik. Det er på tirsdag.